Et ubestemt integrale er en metode til at finde en funktion, hvis afledte allerede er kendt. Det kaldes også en stamfunktion, fordi integrationen er det omvendte af differentiationen. Når vi differentierer en funktion, finder vi dens ændringshastighed, men når vi integrerer, finder vi den oprindelige funktion. Problemet er, at det kan være uendeligt mange funktioner, der kan have den samme afledte. Og det er derfor, at den udskiller sig kun, hvor vi har en konstant. Og nu vil jeg skrive formlen op. Så først har vi integral, tegnet der, og så vores f af x, dx er lige med den afledte funktion store f af x plus vores konstant. Og vores konstant, det er så det der gør, så den adskiller sig flere, så kan der være uendelig mange. Yes, så har vi det bestemte integral. En af de vigtigste forskelle på det bestemte integral og det ubestemte integral er, at mens det ubestemte integrale giver en funktion, nemlig stamfunktionen, så giver det bestemte integrale et tal, og det bruges til at beregne den samlede akkumulering af en funktion over et interval. Og man bruger et bestemt integral til at finde den samlede værdi af en funktion mellem to punkter. Ja, så nu vil jeg lige skrive formlen op. Først har vi integralsymbolet, den er rigtig dårlig lige nu. Altså b heroppe og a hernede, hvor b viser den øvre grænse, og a viser den nedre grænse. Og det er så det, man kalder for integrationsgrænserne. Så fx, dx er lige med. Og så det er symbolet en klemme, tror jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Stort f x, og så lukket klemme, b a er lige med. Stort f b minus stort f a. Så er der arealbestemmelse, og i arealbestemmelse er der to måder at finde arealet. Der er areal under grafen og areal imellem grafen. Og først vil jeg starte med areal under grafen. Så vi starter lige med at tegne en x- og y-akse. Så har vi, hvis vi har en lineær graf her. Og så har vi vores a, som er vores nedre grænse, og vores b, som er vores øvre grænse. Så lad os sige, at vores a det er 1, så a er lige med 1, og b er lige med 4. Så står vi bare ud af x-aksen, så a er 1, b er 4, og så går vi bare op, til vi rammer grafen. Og så er det så arealet, som er så under grafen, altså intervallet mellem 1 og 4, er det areal, vi skal finde. Så vi skal finde det her stykke areal her, som hedder a for areal. For at finde den, skal vi bruge formlen, der hedder store F B for den øvre grænse minus med store F for store F A for den nedre grænse. Så det er altså den store grænse minus den nedre grænse. Så for at finde arealet imellem to grafer, så tager jeg lige koordinatsystem her engang. Så hvis vi havde to andengrads grafer her, så kunne vi tegne en graf, der gik sådan her, og en graf, der gik sådan der. Og for at finde den, der skal man så bruge, hvis vi så havde vores graf her, som var så f af x, og den her graf kan vi kalde for g af x, så skal vi bruge formlen, der hedder integralsymbolet af den øvre grænse og den nedre grænse f af x minus den nedre grænse g af x. Og så lige for at lave den færdig, så kunne vi lige det i parentes sådan der, d af x. Yes, det bevis, vi har valgt at bevise, det er arealet under grafen,
Og det prøver man jo ligesom det bestemte integral til at gøre, som jeg ligesom også skrev før, men nu skriver jeg det bare lige igen, så man kan se det. Det kommer til at se sådan noget. Integralsymbolet BA, F, X, DX. Ja, det første vi skal, det er selvfølgelig skrive det op. Det første det er bare sætningen. Det viser faktisk ikke begynde endnu. Og det er det samme som jeg skrev tidligere. Ja. Det var også den sætning, jeg skrev op tidligere, men det er den, vi skal bruge nu. Det første, vi skal gøre, det er at se på den her. Der har vi jo store F, som er stamfunktionen til den normale funktion. Så det er jo ligesom en stamfunktion i sig selv, men vi skal ligesom finde stamfunktionen til areal. Og det kan vi så kalde en vildt dårlig natus. Plus k minus a plus k. Først vi skal lave ophæve parenteserne. Den her kommer til at være uændret, så den kommer bare til at hedde a b plus k. Men fordi der er minus her, så kommer vi til at ændre fortegnet i parentesen, så derfor kommer det til at hedde minus a minus k. Yes, og så kan vi lige reducere k. K går ligesom k, så derfor kommer det til at hedde a b minus a. Og så kan vi fx lige tegne et graf herovre. Lad os sige, hvis vi har bare en funktion herovre, lineær funktion. Der, så har vi lille a her og lille b her. Så der, det svarer, eller vi tager lige sammen med den her a, det svarer til, hvis vi skal finde arealet fra a til a. Men det er jo bare det her stykke her. Bare lige på stregen. Så det er 0. Det kan jeg lige skrive her. Og så a, b, det er jo lige præcis det, vi skal lede efter. Det er jo arealet fra a til b. Så alt det der er herinde. Og det er jo lige præcis det, vi skal lede efter. Så det bliver bare a, b. Så derfor ender den med at hedde a, b. Ja, og så fordi vi jo ligesom er færdige med beviset, så kan vi sætte en stor, fed firkant, fordi så er vi færdige med beviset.